Så har vi den her. Og så mener vi jo, at talerstolen er republikens symbol. Ja, selvfølgelig. Og den har du brugt på en rigtig måde, og så er det selvfølgelig blomster. Ej, hvor fornemt. Når du får en talerstol, så forventer vi også, at du siger noget. Grunden til, at det er så bevæget, det er, at for mig at se, så er den republikanske bevægelse en af de fineste ting i vores samfund. I et samfund som det danske, hvor vi sætter pris på lighed, hvor vi ikke vil finde os i, at nogen har en magt, som de ikke gør sig fortjent til, hvor vi har et princip om ret og pligt, hvor flid og fornuft er værdier, der kendetegner os som folk, så er der ikke noget mere dansk end det at være republikaner. Den republikanske tanke er for mig at se misforstået. Det lykkedes at karikere os som nogle golde rationalister, som omstyrter af nationale gudebilleder, som nogen, der ikke er patriotiske. Men der er ikke noget mere dansk end at være republikaner. Det er dansk at insistere på, at vi i samfund er lige mennesker. Det er dansk at insistere på, at fornuften har forrang, og at vi ikke spilder millioner af kroner på ting, der ikke er til nogen verdens nytte. Det er dansk at stille spørgsmålstegn ved hierarkier, og at insistere på, at hierarkierne skal give mening. Folkestyret er dansk. Det er dansk at forlange beviser og fantasiløse jakkesæt. Uden skygge af hverken viden eller argumentation. De bilder os ind, at kongehuset de er millioner af værd i international PR. Og at det skaber arbejdspladser. Hvis jeg havde 0,5 milliard, så kunne jeg også give en del arbejdspladser. Det er dansk at vælge sine ledere, og uanset hvor rejst man kan mene, at valget er mellem Helle Thorning og Lars Løkke Rasmussen, så er det dog mennesker, der stiller sig frem og arbejder for deres sag. De er bakket op af 10.000 af mennesker, der udviser engagement. Det har jeg mere respekt for. Det vil altid være finere, end at man kommer ud som et lotteriseddel af et forbudt skød. Vi er et samfund, der er kendetegnet og kendt også for de ting, vi har udrettet. Velfærdsstaten, velfærdssamfund for eksempel. Vi er et samfund, hvor folk har flere muligheder end nogen andre steder i verden. Vi er kendt som folk, der kan noget, som udretter noget. Vi står vagt om ytringsfriheden. Vi stemmer, vi deltager i demokratiet. Hele ideen om, at vi skulle være mere verdenskendt for et eller andet mere eller mindre dueligt stykke aristokrati, det burde byde os alle sammen meget mere trods. For det er ikke dem, vi er. Vi er ikke Øssel Margrethe. Vi er ikke Joachim, der ikke bestiller noget. Vi er ikke Frederik, der ikke kan gøre en forskel for andre. Af alle de ting, vi har at være stolte af som danskere, alt det, der står i stejl opposition til monarkiet. Alt det, som vi som folk tror på, er faktisk republikansk. Vi tror på fornuft, vi tror på demokrati, vi tror på gennemsigtighed, og vi tror på ansvarlighed. Traditioner, det er jo bare det ord, de åndeligt underfrankerede, de bruger om deres egne dårlige vaner. Og det er bare en dårlig vane at bruge 0,5 milliard på en familie, der har få pligter, mange fornøjelser, og som i virkeligheden kun bestyrer én ting, et degenereret snobberi. Selv hvis kongehuset så bestod af mennesker, der var optaget af at bruge deres bevågenhed på at angribe den her verdens store problemer, selv hvis der var tale om meget mådeholdende og duelige mennesker, så er det stadig meget udansk at have mennesker født til et liv i hæmningsløs luksus. Og det er udansk også at føde børn til et liv i gyldne buer. Det er heller ikke dem, vi er. Det skal vi minde hinanden om, og det skal vi minde de næste generationer om. Jeg har blandt andet taget min 10-årige søn David med i dag. Han sidder hernede, han er næste generation af republikanere. Og apropos den næste generation, for et par uger siden så blev jeg tagget i et billede på Instagram. Der var nogen, der havde været oppe i dansk stil. Og jeg var meget stolt af, at det havde været oppe i en af mine tekster, særligt fordi det var en kronik, der netop hedder, vil du betale for prins Joachim? Så var der selvfølgelig nej. Det vælger jeg ikke. Jeg ved ikke, hvem der har fået den tossede idé, at jeg skal betale for en skriverliv. Og det håber jeg, at der er rigtig mange elever, der har skrevet deres opgave. Kronikken skrev af sidste sommer, da Joachim flyttede fra Møgeltønder til København. En flytning, der blandt andet blev begrundet med, at han ikke havde tid til at passe sit landbrug, når han havde så mange officielle pligter. Mange.
Jeg har talt med ham, der bestyrer Facebook-siden Kongehuset Arbejde. Han sagde, at han mente gennemsnitligt, at Joachim arbejdede 6 timer ugentligt. I den her måned, der havde det så været 2 timer ugentligt. Han mente heller ikke, at han kunne registrere, at der var kommet flere opgaver til efter flytningen fra Møbelsønder. Men jeg benyttede kronikken til også at stille et spørgsmål, og det er, hvad er der meningsfuldt arbejde til en mand, hvis bror tronfølgeren sjældent arbejder og kun har det olympiske bestikkelsescirkus at lege med. Og så havde jeg også et hit til dansk presse. Fordi hvad der burde være dengang en oplagt lejlighed til at kigge på berettigelsen og opgaverne for kongefamilien, eller de kompetencer, der muligvis ligger i aristokratiets sidste dinosaur, det blev bare gjort til en sød suppe følgetong. Og jeg undrer mig over, at pressen fremstår så ukritisk og så fylder. Og der var det faktisk den her unge mand, han gav mig ret, men han skrev, at han synes, at pressen var blevet mere kritisk. Og så fremsætter han så Henriks tur til Venedig. Der var debatten om grevinde Alexandras overpenge, og om hvordan hun faktisk får mere årligt, end vi belønner vores statsminister med. Han henviste til kritikken af kongefamiliens jagtprivilegier. Det var ovenikøbet Danmarks Radio, der var afsender på det. Og til dronningens insisterende dekorering af medlemmer af kultureliten. Og så får man jo sådan en tanke, at ridderkors måske benyttes som en slags kæftbolser i munden på dem, der ellers var så kulturradikale. Jeg troede, det var sådan en del af det kulturradikale DNA, at man var kritisk over for autoriteter. Det er det jo bare det. Nå. Så henviste han også til Frederiks brokørsel, som selv, apropos Lars Hovbakke, selv Lars Hovbakke, han havde problemer med at bortforklare Ørklædt. Og jeg tror, han har en lille smule ret, for man kan jo spørge sig selv, er pressen blevet lidt mere kritisk? Muligvis. Kongefamilien og kongehuset skal også være til debat, og det er i særlig grad pressens rolle at være kritisk over for alle magthavere. Ikke kun over for politikere, men også over for erhvervsliv og over for kongefamilien. Men hvor pressen er sygeligt optaget af politikere, så fremstår den med meget få undtagelser bizarre overbærende over for kongefamilien. Hvorfor? Jeg kender ikke svaret, men jeg kan bare konstatere, at kritisk kongehusjournalistik, det er ikke rigtig på pensum på journalistuddannelserne. Kritisk kongehusjournalistik, det opfattes traditionelt som kulør, som underlødigt, småligt, nævenyttigt og snageagtigt, mens det sjovt nok er helt på sin plads at gå i detaljer med Thornings skattepapirer og hendes mands seksualitet, eller med Lars Løkkes underbukser, og så overbelåningen af huset i Græsted. Det er helt okay. Men når nu vi kan konstatere, at et flertal af landets journalister er på en eller anden form for kongelig fjollesvagt, så må vi da håbe, at de sociale medier måske kan være med til at højne debatten, eller skabe en mere kritisk offentlighed omkring kongehuset. På Facebook og Twitter, der er man jo heller ikke afhængig af sendetilladelser i forbindelse med bryllup og barndåb, så kan tonen måske være lidt mere fri, så måske er det der, vi kan se en kritisk samtale. I hvert fald er det der muligvis, den kan blive styrket. Her hvor den ikke er prioriteret journalister, der er mere optaget af guldparader og kjoler, og kongelige forestillinger og fester, der kritiserer kongemagten og autoriteterne. Hvis vi som republikaner skal styrke den kritiske samtale omkring kongehuset, så handler det for mig at se om, at vi skal huske hinanden på, hvem vi er. Hvem vi er som danskere. Vi er et folk, der tror på lighed. Vi er et folk, der tror på muligheder, på demokrati, der insisterer på, at vi vælger vores ledere, at vi er kritiske over for autoriteter, alle autoriteter. Vi tror på, at det er mere vigtigt, hvor det er, du er på vej hen, end hvor du kommer fra. Vi tror på, at det er mere vigtigt, hvad det er, du gør med dit liv, end hvad det hedder. Og vi tror på flid og arbejdsindsats, og vi bliver forarvet, hvis folk de ikke gider gøre noget for fællesskabet. Og så er det ligegyldigt, om de hedder Joachim eller Dommerhøj. Jeg tror, at det bedste, vi som republikanere kan gøre for at styrke samtalen om et klogere og mere tidssvarende styreform, det er ved at udstille, hvor aldeles udansk kongehuset er. Udstille, at det ikke er kongehuset, der leverer en form for sammenhængskraft i vores samfund. At vi ikke bliver holdt sammen af en latterlig anachronisme, af kontanthed, af herodik, af tunge symboler, af dogenskab. Det er heller ikke det, vi er. Det, der holder os sammen, det er vores værdier. Det er de drømme, vi har om at skabe verdens bedste skoler, skabe det bedste sygehusvæsen, som jeg også skrev i en kronik, det minder os om. Og det er derfor, den er så vigtig. Tak for ordet.